Hej med dig, din charmetrol. Så er det nu, du skal vise dit smukke ansigt foran din højtaler og fyre op for volumen, så dig og dine naboer kan gå helt amok til jeres corner. Så er I klar, for nu begynder det. Du er lyset og holder mig varm, så du er den person, jeg skal bruge mit liv på. Så ellers, det er Graf her på Lighthouse. Så starter vi allerede med 56 magiske seje minutter her på Radio SNR, for du har tunet ind på kultprogrammet Jeres Corner. Mit navn er Jørgen Berlsen, manden, der fylder det halve af YouTube. Og det er jo som sagt programmet, hvor jeg besøger sanger og skuespillere og andre kendte sig eller upcoming artister. Og i dag er der besøg af sangerinde Mids, så velkommen til dig. Tak skal du have. Og du er jo også lidt en ny i musikbranchen, og du er noget med, at du skriver selv din sang, ikke? Jeg prøver i hvert fald på det. Ja, og det er noget med, at hvordan er det der med, at skal være ny og springe ud i, og selv skal begynde at skrive sin sang? Jeg synes, det er underligt, og det er også en meget spændende udfordring, synes jeg. Ja. Det er ret at blive udfordret lidt, selv på sproget i hvert fald. Kan du godt lide sådan det der udfordring sådan personligt selv som person, eller er det bare inden for musik, du godt kan lide at springe ud i det? Jeg tror, alle har vel et eller andet for at blive presset lidt i situationer, man ikke er helt uvant til. Og det, og du er jo heller ikke vant omgivelserne endnu, for er det ikke første gang, du er i radioen faktisk? Det må man sige, det er. Ja, ja. Jamen altså, så er det bare med at hoppe ud i det, som du selvfølgelig også gør her jo. Du har jo udgivet to sange, altså Ghost og Hurts. Og over hvor lang tid er det, du har ligesom udgivet de her to sange, for de er jo ikke sådan helt nye, vel? Nej, jeg tror den Ghost er fra, jeg tror der er 2 år gammel cirka, måske deromkring. Mm-hmm. Ja. Og det var faktisk næsten en af de første engelske sange, jeg fik indspillet. Ja. Og de var alle sammen meget personlige. Ja, selvfølgelig. Ja, ja. Men den her Ghost her, hvis du bare sådan lige skal beskrive lidt om, hvad det er for en sang. Det handler om at møde nogle mennesker, lukke dem ind og tro på dem. Så når de så faktisk egentlig gælder, så forsvinder de faktisk hurtigt igen. Okay, ja. Så det er også sådan lidt om at blive såret lidt på en måde. Det må man sige. Ja, ja. Men så skal vi skal jo faktisk spille en anden sang, og det er jo Hurts. Og den har jo også noget en... Ja, en frygtelig historie bag sig. Hvis vi ligesom skal prøve at snakke lidt om den her sang. Jamen, Hurts er en virkelig personlig sang. Den har ikke været nem at skrive. Nej. Men bestemt heller ikke været nem at indspille. Nej. Men der er jo mange følelser i... Det er der, må man sige. Ja. Og hvad er det præcis, den handler om? Jamen, den handler om min datter, som desværre ikke lever mere. Ja, ja. Og det er, ja, det er jo skrækkeligt. Altså, det er jo nok noget af det værste, det er, hvis man mister sit barn. Ikke? Så det er en hård omgang. Men vi skal selvfølgelig prøve at spille nummeret her. Jeg vågner op og indser, at du ikke er her mere, og smerten er ikke til at holde ud. Jeg husker stadig dine øjne og dit søde smil, men en ting er sikker, jeg glemmer dig aldrig, selvom du er i himlen nu. Her er det Mids med nummeret Hurts. Jeg husker stadig dine øjne og dit søde smil, men en ting er sikker, jeg glemmer dig aldrig, selvom du er i himlen nu, sagde Mids her på nummeret Hurts. Hvad er dit ønske, og hvad vil du dø for? Bølgerne kommer med dine ønsker, så du kan ikke vende om. Her er det Ashley Wallbridge med 5000 Miles. Bølgerne har længe været undervejs, og de kommer med dine ønsker, så du kan ikke bare vende om, sagde Ashley Wallbridge her på nummeret 5000 Miles. Og du er selvfølgelig tunet ind på guldprogrammet Jeres Corner her på Radio SNR. Og vi har jo selvfølgelig sangerinde Mids her i studiet, og Mids, du sidder derude og er derovre og stråler og ser glad ud. Det er jo første gang, du er i radioen, så det er jo rigtig fedt jo. Ja, måske. er du lidt nervøs, eller hvad? En smule, okay. Ja, ja, men så kan det gå. Ved du hvad, vi skal snakke lidt om samarbejdet med Mikael O'Neill, fordi det er jo ham, du samarbejder med omkring din sang, jo. Det er det i hvert fald. Hvordan går det med samarbejdet med jer to? Det går ganske fint. Vi har kendt hinanden i faktisk 20 år. 20 år, okay. Ja, så kender hinanden rigtig godt. Det må man sige. Ja, okay. Er det så sådan, at sådan under indspilning, er det så sådan, I kan hakke lidt på hinanden, eller
går det bare, som det skal, uden de store komplikationer? Jeg tror, hvis andre så, så vil de nok spørge mig, hvor mange år vi har været gift en gang imellem i hvert fald. Okay, okay. Ja, jamen altså. Ja, så tager jeg sådan lidt som et ægte par måske. Det kan man godt sige. Kan du komme med nogle eksempler, når de begynder sådan at hakke lidt på hinanden? Hvad er det, der ligesom ja, trigger jer hver især? Jeg tror, det er bare, hvis man ikke... Jeg ved sgu ikke. Nej, det, var, det var ligesom små ting, som... Det var ikke, det var, jeg skulle næsten til at sige, at det er ligesom, når man skinner sammen, der skal tage opvasken. Sådan er det jo ikke helt. Men... Nej. Nå. Ja, men altså, det, men altså, jeg har som sagt kendt hinanden mange år, så det er jo i hvert fald super fint. Vi skal jo også, Mitch, vi skal jo have lidt omkring de pinlige øjeblik i dit liv, for det spørger jo alle mine gæster om her i programmet jo. Og hvad har været din? Jeg tror faktisk, du har et par stykker egentlig. Ja. Ja, skal vi starte med den første? Jamen, jeg har faktisk engang skulle til træning sammen med min søn, og så skulle vi lige nå en bus. Ja. Så midt på Viby Torv, der snubbede Michelle. Så alle kunne se det og smadrede begge knæ, men... Ja. Rejste sig jo stolt op og kæmpede med ikke at bryde sammen, for det gjorde faktisk rigtig ondt. Ja, og så tog rigtig meget, åbenbart. Jeg havde sorte knæ i hvert fald 3 uger efter. Ej, det var godt, du ikke smadrede din knæskalder. Ja, men jeg valgte jo så også at tage til træning, okay. Men måtte så også give op ret hurtigt. Ja, okay. Ja, det var, og det var en helt episode. Det var sådan lige midt i myldretiden, hvor alle havde fået fri. Okay, ej, der er forhåbentlig ikke nogen, der griner, vel? Hvis de gjorde, så er de i hvert fald skjult det ret godt. Okay, ja. De kunne nok føle med mig, eller med dig, skulle man tro jo, nu, når de kunne se, at du faldt så hårdt. Og du hedder jo Michelle, og det er jo også derfor, du lige sagde Michelle, men det er jo dit rigtige navn, eller Michelle faktisk, men du vil gerne kaldes Michelle, men dit kunstnernavn er Mitch, så fik vi i hvert fald lige det på plads. Og så har du også et andet pinligt øjeblik, som du gerne lige vil fortælle lidt om. Ja, det er faktisk også omkring min træning. Mm. Jeg skulle lave en pæn lille øvelse, hvor man skal løfte vægtstangen op over hovedet. Ja. Problemet var bare, at stangen var lidt for tung, så jeg tabte den i mit hoved. Åh, nej. Og jeg røg på røv og albuer. Og det var der også nogen, der så? Det var der også. Ej. Jamen altså, det var da godt nok uheldigt, det der. Du kommer tit til skade for en folk, kan jeg så forstå. I hvert fald, hvad min træning angår. Ja. Hvordan gik det så med hovedet efterfølgende? Var du rundt i hovedet lang tid, eller hvad? Ej, det gik ret hurtigt over, men jeg tror, jeg havde fået en lille hjernerystelse, for det havde det ikke helt vildt godt om aftenen i hvert fald. Ej, okay. Ja, der skal man jo helst holde sig lidt ro, hvis man får sådan en hjernerystelse, ja, ikke sådan? Der var 90 kilo på vægten, så den gjorde lidt ondt. 90 kilo? Hold da op. Det var da vildt. Ja. Ej. Jamen altså, det er da i hvert fald altid noget, at du så sidder her, og du så er kommet ovenpå igen. Fordi du ser ud som om, at du har det godt den dag i dag i hvert fald. Det har jeg i hvert fald. Ja. Jeg har ikke spildt min tid, for der er så mange ting, man kan lære. Men jeg har det, der skal til for at blive kendt, og en ting er sikker. Jeg vil være mig selv, og det er der ingen, der skal lave om på. Her er det Banditte med nummer så på. Jeg kan det, der skal til for at blive kendt, men ingen kan lave om på mig, for jeg er som jeg er, sagde Banditte her på nummeret så på. Livet er fyldt med op- og nedture, men du er modig og stærk, så derfor skal du gå efter dine drømme. Du kan godt, for du ved, hvad der skal til. Her er det nummer 9 af XC Minds med nummeret I Believe in You. Du er modig og stærk, så derfor skal du gå efter dine drømme. Selvom livet er fyldt med op- og nedture, så kan du godt, for jeg tror på dig, sagde Nori, at XC Minds er på nummeret I Believe in You. Du er på vej et sted hen, hvor du ikke skal være, så gå væk fra mørket og lad dig selv lyse op. For husk at se positivt på det hele og træffe de rigtige valg i livet, for så skal det nok blive meget bedre. Her er det Four Strengths and Finer Day med nummeret Shine As You Are. Husk at se positivt på det hele og træffe de rigtige valg i livet, for så skal det hele nok gå godt igen. For lige nu er du på vej i den forkerte retning, så gå væk fra mørket og lad dig selv lyse op, sagde Four Strengths and Finer Day her på nummeret Shine As You Are. Og selvfølgelig har vi jo Mitch sangerinde her i Ice Corner her på Radio SNR. Og Mitch, nu er vi jo nået dertil, hvor vi skal sådan ligesom begynde at snakke lidt om
to valgmuligheder, hvor at du så må kun vælge den ene af dem, og det er det, du ligesom er mest til, eller mest har lyst til, og så videre. Så ud fra det, så kan man finde ud af, hvad er du sådan lidt for en person, ikke? Og det er jo som sagt, at vi springer direkte ud i det. Fugl eller fisk? Fisk. Fisk. Altså, elsker du at spise fisk, eller er du sådan en, der også har akvarier og sådan nogle ting? Jeg tror, jeg kan godt lide at spise fisk. Ja, okay. Jeg har ikke rigtig dyr derhjemme. Nej, okay. Jamen, super. Så er der lidt med charme eller sej. Charme. Ja. Økologisk eller almindelig mad? Lidt af hvert. Lidt af hvert. Ja. Er det noget med prisen at gøre? Fordi det er tit økologisk, det er lidt dyrere. Det tror jeg, det er prisen. Ja, okay. Så det vil sige, hvis der ikke er ret meget forskel i prisen, så køber du økologisk. Ja. Ja. Du har det lidt som mig, tror jeg, med det der. Altså, hvis det... Ja. Jamen, det er jo også en god ting, fordi økologi, det er jo selvfølgelig rigtig godt. Men altså, ja. Mobil eller iPad? Mobil. Ja. Og du er jo også lidt en TikToker, hvis vi lige skal komme ind på det. For det var faktisk der, jeg fik øje på det første gang. Det var på TikTok. Det må man sige. Ja, og så, ja, så fandt jeg ud af, at du også udgav musik, og så måtte vi jo have dig i studiet jo. Og så er der 25 eller 35 grader varme. 35 grader. Så du er en, der bare elsker. Jeg elsker varme, ja. Okay, okay. Så du kan godt lige blive varmet lidt op, godt og rundt igennem. Det kan jeg i hvert fald. Ja, ja. Restaurant eller pølsevogn? Restaurant. Ja. Og er du tit ude at spise på restaurant? Det er jeg faktisk ikke. Nej. Men nu er jeg jo ikke den store kødspiser, så derfor vil jeg jo nok vælge en restaurant. Nå, altså er du ligefrem sådan vegetar eller hvad? Nej, det er jeg faktisk ikke. Jeg er bare ikke, jeg er ikke så god til det. Er du ikke så god til det ligefrem? Så det er det, du sådan nærmest skal øve dig på. Jamen, jeg er bare tit uheldig. Som jeg plejer at sige, hvis et dyr er skudt med et havl, så får jeg 10 i det stykke, jeg får. Er det rigtigt? Ja. Hold da op. Ja, så er du da godt nok uheldig, det må jeg da sige. Nå, jamen altså, så er der lidt med sofa eller stol. Sofa. Ja, det er også dejligt bare at flyde på sofaen, ikke? Jeg har en rigtig god en. Når sådan en rigtig dejlig blød en eller noget? Rigtig flyder, ja. Ja, okay, okay. Er det så den, du sidder og flyder ud på, når du sender live fra TikTok? Ja, det sidder faktisk på min stol. Nå, det gør Ja, det er fordi, jeg har ring light til at stå, så det... Ja, okay. Men altså, så er det måske også der, man bedre kan stole på, hvad du siger, når du sidder derinde. Det kan godt ske. Ja, ja. Nå, så er det single eller fast forhold? Altså, jeg er single, men jeg vil da gerne have et forhold. Ja, okay. Så du kan bedst lide, når det er sådan lidt, ja, lidt trygt. Jeg kan godt lide at have en at dele hverdagen med. Ja, okay. Lille eller stor bil? Det tror jeg lige meget, for jeg har faktisk ikke noget kørekort. Nå for delen, men når du så er ude at køre med andre, hvad kan du så bedst lide at være ude at køre i? En stor bil eller en lille bil? Det tror jeg, det er lige meget jeg ikke. Det kunne ikke være kredsen, det er ikke min bil jo. Nej, det er rigtigt, men det er jo altid forskel lidt, fordi altså, hvis man har, altså, nu har jeg jo selv kørt i ene små biler, og dengang jeg så fik min store Peugeot 406 stationcar, så kunne jeg jo godt mærke, at når man så kører, der er lidt mere en køreoplevelse i det. Altså, man flyder lidt mere derude i stedet for en lille bil, hvor man sidder og rubber lidt. Altså, min eks havde jo en kæmpe stationcar, og det havde også tit sine udlemper, for vi overpakkede den jo helt vildt. Jo, ja, ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Ja, ja, jamen, det er rigtigt. Men det er alligevel ikke noget, du sådan bliver så meget fast i, hvad det er. Så du er lidt ligeglad, men hvis du nu bliver nødt til at forbinde, skal jo vælge én ting i det her. Det er jo ligesom meningen med det. Hvad er det så, du vælger? En stor bil, så man kan få en masse ting med. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Nå, så er der lidt med få eller mange venner? Få tætte gode venner. Ja, okay. Har du nogle tætte gode? Jeg har en god håndfuld. Ja, okay. Så her til sidst, pålægschokolade eller Nutella? 110% Nutella. Okay, du er en Nutella-pige. Jeg er en rigtig Nutella-gris. Okay, ligefrem en Nutella-gris. Ja, sådan et glas holder ikke længe hjemme med mig. Nå, er det sådan, du spiser meget Nutella eller hvad? Ej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg har det ret sjældent i huset, fordi jeg ved, at jeg ikke kan styre det. Nå, for det er okay. Ja, ja, men altså, det er jo også svært det der, for det smager jo mega godt. Helt vildt. Det må man sige, det må man sige. Ja. Nå, jamen da, så fandt vi dig sådan lidt ud af, sådan, hvad du er for et menneske ud fra de her valgmuligheder. Så
Men som du selv siger det, har du fået nok, selvom jeg har gjort mit bedste. Du ligger her i sengen, og jeg er så rasende, men jeg længes alligevel efter dig. Så hvad skal vi gøre begge to? Har du et forslag? Her er Yuyan Yahal and Maya Simonsa med Starving for You. Du ligger her i sengen, og jeg er så rasende, men jeg længes alligevel efter dig, så hvad skal vi gøre begge to? Har du et forslag, selvom du har fået nok, som du siger, så er jeg on, jeg hal, and Messiah Simonta her på Starving for You. Vi laver alle sammen fejl i vores liv, som vi har fortrudt, vi har gjort, men sket er sket, og man skal ikke gøre det igen. Så man kan rejse sig op og kigge fremad. Her er det Demetri Glasgow med nummeret Rise Again. Ingen er perfekte, og vi laver alle sammen fejl i vores liv, som vi har fortrudt, vi har gjort. Men sket er sket, og man skal ikke gøre det igen. Så man skal rejse sig op og kigge fremad, sagde Demetri Glasgow her på Rise Again. Mund, du er på den anden side, for det er som om, du ikke kan høre mig. Jeg tænker meget på dig, men det er som om, det hele falder sammen, så du må ikke give slip. Det vil være det værste, der kunne ske for mig. Her er det Patrick and Emma Horan med nummer Don't Let's Go. Jeg tænker meget på dig, så du må ikke give slip, for det er det værste, der kunne ske for mig, sagde Patrick and Emma Horan her på nummeret Don't Let's Go. Og jeg har jo sanget inden Mids her i Jens Corner her på Radio SNR, og Mids, så er vi jo ved at nå til slutningen af programmet, og så skal vi lige snakke lidt om din fremtid. Hvad tror du, der skal ske i fremtiden, og har du nogle planer og så videre? Jeg håber, det er mine planer. For fremtiden bliver, at jeg skal udgive en masse lækker musik, som folk gider lytte til. Ja, okay. Og hvad er, altså, er det samme genre, eller er det nogle nye genre, du ligesom bevæger dig ind på? Eller hvad har du tænkt dig? Jeg er lidt en poppige, må man sige. Du er en poppige, ja, må man sige, som det rimer og det hele er. Ja, i hvert fald. Ja. Lytter du meget sådan til popmusik normalvis derhjemme? Og... Jeg lytter til ret meget, altså. Nu er jeg jo faktisk helt med norsk musik. Kan et eller andet. Ja, norsk musik lige frem. Okay, hvad er det kan i forhold til det danske? Jeg ved det ikke. Det fanger mig bare rammer mere, synes jeg, end det danske gør. Og altså, er det når de synger på norsk, eller er det når de synger på engelsk, eller hvad? De synger faktisk norsk. Ja. Hvad der ikke rammer af, hvad er det de synger. Rigtigt? Ja. Nå. De kan altså et eller andet med musikken, som virkelig, virkelig fanger mig. Okay. Jamen altså, det kan da være, at man skal til at lytte til noget mere norsk musik, så måske. Men du siger, der kommer lidt her i fremtiden. Der er ikke noget plan om, hvornår og hvordan og hvorledes og så videre. Der er ikke nogen deadline. Altså, jeg har lige indspillet en sang i dag, faktisk. Ja. Men hvornår der udkommer noget, det ved jeg faktisk ikke endnu. Nej, og det er også Mikael Niel, der står bag produktionen der. Det er det i hvert fald. Ja, ja. Jeg har jo godt samarbejde i to, så det er jo rigtig, rigtig super fint, jo. Men hvad så sådan personligt? Er der noget sådan i dit liv, du gerne vil opnå her i fremtiden? Eller hvis vi sådan skal bare sådan... kigge på dit liv som helhed. Altså nu går jeg desværre pt. Levis, så et arbejde vil være helt vildt. Ja, og jeg er ikke så god til at gå og lave ingenting. Nej, okay. Hvad kunne du godt tænke dig at arbejde? Altså jeg har arbejdet i tøjbutik i mange år. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Okay, ja ja. Jamen det kan jo godt være, at der sidder en derude og tænker og lytter til i egen corner, som måske lige mangler ind i en tøjbutik. Man ved jo aldrig jo. Så kan det jo vel skrive til Radio SNR, men jeg tror jo. Godt. Jamen, Mitch, så vil jeg sige tusind tak, fordi du gæstede mit program i Ice Corner. Det har været en fornøjelse, som altid jo. Det var også min tid. Jamen, det var godt, det var godt. Så begynder de sidste magiske minutter at løbe ud her i Ice Corner for denne gang. Men som altid kan du godt begynde at kridte danseskoene op og tune ørebøffen ind allerede næste uge samme tid og sted. For så er undertegnet Jørgen Bertelsen igen klar til at føre dig ind i et musikalsk brag, som du aldrig har drømt om. And remember, girls and boys out there, I love you all. Bye-bye.